Ja, det er jo det, det er jo det alvorlige, Jacob, du ved det godt, ikke? Ja. Nu er det alvor. Okay. Score et mål eller lave to assist? Score et mål. Hvad vil du helst? Spille i Premier League eller La Liga? Det er godt. Den er svær. Premier League. Styrketræning eller løbetræning? Styrketræning. Pizza med ananas eller pizza uden ananas? Pizza uden ananas. Hættetrøje eller skjorte? Det tror jeg. FIFA eller Call of Duty? FIFA. Man United eller Liverpool? Liverpool. Fan? Ja. Haaland eller Højlund? Højlund. Taylor Swift eller Nicki Minaj? Taylor Swift. Klasse!